Hej så folkens, så jeg sidder med mit udstyr for Shine. Hvis I ikke, jeg ved ikke hvad det der var, men hvis I ikke lige har opfanget, at jeg sidder i et nyt sted, så er det altså min nye lejlighed. Og det er lige min øjenfald, jeg ved ikke hvad fanden. Det skete, jeg har farvet dem, så jeg håber da, at de bliver sådan nogenlunde pæne, I guess. Lige nu sidder jeg og venter på min søster. Men i den her video skal jeg forklare, hvorfor det var, jeg valgte at flytte først og fremmest. Og hvis I kan høre en snorken i baggrunden, så sætter jeg lidt billeder bag her, fordi jeg er blevet barnepige igen. Jeg ved ikke, hvor meget den her mikrofon ligesom hjælper, når jeg sidder her, hvor jeg gør. Men først og fremmest, så har jeg prøvet mit ringlight, som I nok kan se, hvis I har set mit hole. Mit nye hole, tror jeg nok, der. Men i hvert fald, så står det ret skævt. Og jeg kan ikke forstå, hvorfor det står skævt, men ja, nok i sig selv. Først og fremmest, så har jeg fået min første pension, og ingen der er nogen, der skriver noget kommentar. Nå, endnu en, der jogger på samfundet, eller ja. Så hvis I ikke kender min fortid, så goddag, goddag. så har der været både op- og nedturligum i rigtig mange menneskers liv, som der ligesom kan være. Men i mit liv har der været så mange op- og nedture, at hvis jeg ikke var kommet med fra skole, havde jeg ikke været her den dag i dag. Så nogle tanker har jeg haft. Og det sidder stadig inde i mig, at hold kæft, hvor var det egentlig godt, at jeg både er her den dag i dag, og vi har også snakket om det der med at tage på og så videre, fordi jeg har taget lidt meget på efter min anden depression, og det er fint. Jeg skal bare begynde at træne igen her snart. Men som I nok har set, da jeg lige satte billedet ind af Flora, så passer jeg hende på ubestemt tid, fordi at det er meget hyggeligt, altså ja. Og hvorfor var det, jeg flyttede herhen? Jamen, først og fremmest fik jeg min førtidspension, og det vil sige, at kommunen valgte ligesom at betale den der lejlighed, jeg boede i. Det skal lige siges, at jeg var frivillig anbrugende. Kommer lidt skyldfjort op her, sådan så at vi ikke skal skrive, hvad det betyder, men der kommer lidt skyldfjort her. Så pause videoen og læs det, så står I mere af, hvad det betyder. Kort sagt, så fik jeg egentlig bare den støtte, jeg ligesom havde brug for, som min mor og far og familien ikke kunne give mig, fordi at det var for en stor byrde, og respekt for dem, som ligesom hjalp mig og stadig hjælper mig, så tak. Kommunen havde så bare lige glemt at fortælle mig, at jeg ikke kunne blive boende, fordi vi havde ligesom lavet en kontrakt, eller man siger, at jeg kunne blive boende til at være 23. Jeg er 21 nu, så der var ligesom 2 år at løbe på til at blive nejlet. Men så finder jeg ud af, at du har fået din første pension, du skal være ude i det tidspunkt, og jeg var sådan lidt, what the fuck? Altså, det kan I ikke, men det kunne de så godt gøre, og så satte jeg aktivt af de 2 valgmuligheder af lejlighed. Første lejlighed var egentlig okay, det var der lige derovre. Men den er egentlig helst, at jeg har med egen indgang og sådan noget. Og jeg har ikke lavet en roomtour endnu, altså en lejlighedstur, og det har jeg ikke gjort, fordi jeg ikke er kommet 100% på plads. Og som lovet skal der selvfølgelig nok komme det, men der skal altså lige nogle små ting, pist, og så skal den nok komme over. Og så valgte jeg at flytte til min hjemby, til jer der kender min hjemby. Godt for jer, men jeg har ikke tænkt på noget her video, jeg boede egentlig i den her hjemby. Og det er ikke fordi, at folk ikke må vide, hvor jeg bor, fordi det er gerne, men jeg er glad for at bo i den her lejlighed her, fordi at jeg er kommet væk fra min. Men det er bare sådan, jeg har det. Og det er måske ikke særlig smart at snakke om det sådan her, men whatever. Sket er sket, og sådan er det. Og lige vil vi starte på en frisk, ja. Jeg flytter tilbage til min. Alle kender mig, fordi jeg bor siden jeg var en lille, bitte skub. Og alle kender alle i den her by her, så hvis du laver en fejl, eller der er nogen, der pisser på din sidder mod det, så ved alle det. Så ved alle for eksempel, at du passer en hund den ene dag, så passer du en hund den anden dag. Alle ved det. Så der er ikke noget, du kan gøre her, som ingen egentlig alle ved. Og det er meget hyggeligt. Nogle punkter vil man godt sige. Lige trylle noget. Men jeg flyttede tilbage for lige at starte på en frisk, fordi mit har lagt mærke til, at hver gang, hver weekend, hver uge drikke med venner, det er lang tid siden nu. Men det var ligesom det der med, at alkohol var ligesom et problem i mit hoved, fordi der skulle hele tiden, du ved, der skulle hele tiden drikkes alkohol, fordi ellers kunne man altså ikke være med i det her fællesskab her. Og det synes jeg er noget værre pis.
jeg kan sagtens drikke alkohol med min familie og mine venner. Jeg går ikke i byen hele tiden, og det kommer jeg nok til at gøre igen på et tidspunkt. Men det bliver ikke her nu. Og det gør det ikke, fordi at det føler jeg ikke for. Og fordi jeg skal lige tage en lille pause på der alkohols halvøjse der. Fred vær med dem, der ligesom drikker alkohol, det skal jeg lov til. Jeg flyttede også hertil for ligesom at starte på en frisk angående med kastmisbrug og sådan noget. Det rører jeg heller ikke mere, og det er jeg pisse stolt af. Så nu fokuserer jeg på mig selv, og jeg ved godt, det lyder sådan lidt egoagtigt, men jeg fokuserer på mig selv, og jeg fokuserer på min familie og de tætteste venner, jeg ligesom har. Så det er egentlig derfor, jeg flyttede hertil. For at starte på en frisk og prøve at få en lys start på livet igen. Så husk like, kommentar og abonner, og vi ses i næste video. Hej!